Til sidst lige et par enkelte detaljer med hensyn til brug af cutoff, så som vi har nu. Så skal vi lige se her. Så har vi, at vi sætter den potentielle energi lige med 0 her, hvis afstanden mellem partiklerne er større end et cutoff. Og det betyder sådan set, at hvis afstanden er mindre end eller lige med cutoffet, så bruger vi bare v. Så er v lige med v. Men det giver så et lille problem her. Så hvis vi tager den lille del her nøjagtigt, hvor cutoffet sker, ikke, og forstørrer den, så lige flytte det op her, så har vi en situation, der ser sådan her ud. Ikke, så her er 0. Så det er her. Her har vi cutoffet. Og så, hvis, nu bruger jeg lige en anden farve her, så hvis for stort er, ikke, der er potentiale 0, ikke, og så for mindre er, ikke, så er potentiale v. Ikke, så vi har en lille, skal vi sige, abrupt ændring her i potentialet. Og det er i og for sig ikke noget problem, fordi vi kan vælge en R, hvor det her er meget, meget lille. Problemet er, at vi skal udregne kraften, ikke? Og kraften er en afledning af den potentielle energi, som en funktion af R. Ikke? Og problemet er, at hvis det var ikke lige det, jeg mente. Hvis vi tager den afledning, når R er lige med RC, ja, så er det ikke helt klart, hvad vi får, fordi vi har ikke en kontinuær funktion lige her. Så hvis man ikke får nogen kraft, eller hvis man får en urealistisk kraft, så får man selvfølgelig en urealistisk simulation. Så det, man egentlig gør i stedet for, hvis jeg tegner min forstørrelse her, det er, at man i virkeligheden flytter potentialet lidt. Så hvis vi har 0 her igen, så flytter vi potentialet en lille smule. Ikke? Sådan at her ved cutoffet, der er potentialet 0, og det vil den blive ved med at være uden for cutoffet. Der sætter vi det simpelthen til 0. Sådan her i stedet for. Men den er stadigvæk, potentialet er kontinuert, eller er 0 ved RC, ikke? Men det er nu også kontinuert. Så det vi sådan set gør, det er at, jeg skal lige have min sorte farve tilbage, det er, at så v er lige 0, nøjagtigt som før, ikke? Når r er større. Det ser ikke så godt ud. Når r er større end cutoff. Men v er lige med potentialet minus værdien, som den har ved cutoffet, når r er mindre end eller lige med cutoffet. Og det betyder så, at det her ikke er noget problem mere. Den kan vi sagtens udregne. Okay, til sidst er der så, at når vi sætter det, grunden til, at vi kan sætte det her til 0, det er jo så, at det her, den her energi er meget, meget tæt på 0. Men det er jo så for en partikel. I princippet har vi jo uendelig mange partikler, som har en
en vekselvirkning med vores partikel, som er meget lig, som er tæt på 0, men ikke 0. Og fordi vi har en uendelig antal partikler, så kan vi stadigvæk have et rimelig stort bidrag fra partikler, som er længere væk end cutoff. Men det kan man så inkludere ved at sige, jamen hvis partiklerne, de partikler, der er længere væk end cutoff, de har de er så homogen, det vil sige, de har en homogen tæthed. Og så kan man korrigere potentialet. Så den potentielle energi, det alle kommer fra alle vekselvirkningerne inden for cutoff. Plus alle vekselvirkningerne uden for cutoff, men hvis vi antager en homogen distribution, ikke, så kan vi udregne den vekselvirkning. Prøver lige igen her. Så kan vi udregne den vekselvirkning ud fra tætheden. Så det viser sig at være 4 pi r i anden gange med tætheden gange med potentiale, som en funktion er. Og det her, det kan man så integrere analytisk, og så får man et tal, som man skal lægge til den potentielle energi.